Dans, dans, dans. Sånn der, Flas. Nei, nei, nei. Det er så godt. Jo, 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 jo. Ja. Nei, det er det, det er stopp. Ja, hva den? Sånn her. Ja, det kan jeg også slet ikke, mann. Jo, jo, sånn der, sånn der. Yeah! Nå var det slemt. Hva er det, grineren? Det er glaset! Ja, hva? Det er glaset lige frem. Hvad så, mand? Hygger jer? Hey, folkens. Vester der er Lasse Vestergaard her i dag, da det meningen er, at vi optager en ny Ome TV-video. Som altid, eller nok ikke som altid, men tidligere, der prøvede jeg bare at være en sort skærm. Der var der ikke nogen, der gad at snakke med mig. Så nu prøver jeg bare at rejse mig op fra min stol, og så prøver jeg at gemme mig herover med min trådløse headset og med, hvad hedder det, min trådløse mus. Og så lad os se, om der folk, de faktisk gerne vil lære mig at kende. Ej, en flot stol. Jo, tak. Jeg også, den er flot. Jeg kan godt lide, du ved, sådan, du ved, den røde farve sammen med sådan det blå om bag baggrunden og sådan noget. Nej, det er Lasse med. Ja. Nej, lad nu være med det der, Lasse med hatten. Jeg hedder Rasmus Brohave for pokker da. Nej. Jo. Hvem fanden er du? Hvem er du? Hvem fanden er du? Hvem er du? Hvem er du? Nej, det er Lasse Vestergaard for at sidde den. Hvad så, mand? Hvad så, mand? Det er Lasse manden, det der. Det er bare... Nej, lad nu være. Instant, det der. Jeg har set din video, du. Og for pokker, det nytter ikke noget, jeg prøver at gemme mig herovre, for de ved godt, det er mig. Lasse, Lukas, Lasse. Hallo, Lasse, det er mig, der snakkede. Det var min ven, du snakkede med lige før. Ham der, hvor det var, han spurgte, om han kunne være med i thumbnail med alle de der penge. Du har talt med en af mine venner. Har jeg? Hvem? Du ved, han er sådan en lille asiatisk dreng, ikke? Stem sent. Nå ja, fordi jeg kender jo alle små asiatiske drenge. Nå. Ja. Ja, men for pokker da, så kender vi godt hinanden. Hvad fanden, mand? Fortnite. Ej, hvad, mand? Er du ikke gang, mand? Hvorfor lytter du ikke til Lasse med hatten style i stedet for? Den er meget federe. Ja. Det er sgu da Lasse Vestergaard, det der, mand. Ej, men jeg kan ikke snyde dig. Hvad så, mand? Hvad mener du overhovedet? Har du en god onsdag? Jeg sidder og spiller CS lige nu. Jamen det, så vil jeg ikke forstyrre, så smutter jeg igen. Nej, du må godt blive her. Er det her content? kan du ikke bare lige tage det med, jeg skriver hernede, så jeg får nogle flere følger på Instagram. Nå, nu vil du gerne have følger på Instagram for pokker da. Ej, nej, det nytter ikke noget. Jo, jeg skal have nogle følger. Bina, lad være. Du er en rød hoved. Har du ikke et eller andet talent, du kan vise frem, som alle sammen de vil være imponeret over? Jo, der er faktisk. Jeg er kommet her. Jo. Minion kopper. Det er ikke et talent at have minion kopper. Tværtimod. Kommer der en Lasse med hatten style 2? Ja, jeg har snakket med skaberne af Despacito. Oh. Og når toren til Despacito kommer ud, så kommer Lasse med hatten style 2 også. Åh, oh, jeg er så glad. Lasse med hatten style. Åh, oh, var det godt, var det godt. Altså, vi skal huske at like og subscribe, og I skal bare nyde videoen. Ja, jeg går op i boks. Fyr løs, mand. Jeg skal lige have min syge mikrofon her. Bootsen katsen, BTKT, bootsen kats. BTKT, bootsen katsen, bootsen katsen. BTKT, BTKT, bootsen katsen, bootsen kats. Bootsen kats, bootsen kats, bootsen kats. Det er vildt godt. Det er vildt godt. Nå. Hvad var det for en reaktion? Sådan, nå. Vent. Er du YouTuber? Det kan godt være. Er I YouTubere? What? Må jeg være med i jeres video? Hallo, er det fake det her? Nej, det er totalt fake. Hvad så, hygger jer? Hvad sker der? Er I skole, eller hvad? What? Er I skole lige nu, eller hvad sker der? Nej, vi går på efterskole. Nå ja, fordi det er jo den lyd, en hest laver. Yeah! En hest siger sgu da ikke yeehaw! Kan du ikke lige lave den bedste hestelyd igen, som du jo... Åbenlyst er den bedste til. Holy shit! Det er Lasse! Det er Lasse Vestergaard! Jeg kan godt lide sådan, det tager 2 sekunder sådan, holy shit! Og så bagefter. Nej. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can fly away. Flawless, var det godt, mand. Åh, den bevæger sig. Den bevæger bange. Yeah. Okay, ja. Den bevæger sig. I skal ikke bemærke hånden. Den bevæger sig af sig selv. Åh, det er Lasse Vestergaard. Nej, det er ikke. Du må få et billede. Det er Rasmus Brohave. Nej, det er ikke Lasse. Nej, ikke Lasse. Jo, det er. Nej, det er ikke. Hvorfor ikke det mig? Det er ikke mig. Altså, jo, det er. Hvad? Nej, hvad? Jeg mener, hvad så? Altså? Hvorfor tror du ikke på, det er mig? Nu tror du på det, eller hvad? Ja. Hvorfor tror du ikke på det før? Jeg kan ikke spille lige nu. Snakker jeg med dig lige nu? Jeg ved ikke, om jeg snakker med dig. Ja, jeg niver dig selv i armen. Det er ret nok. Hvad er der, din computer? Hvad er det med computer? Der er computerdel. Jeg har lavet en hel video, hvor jeg forklarer, hvad der er i den. Hvad er den kostet? 32.000? Jesus. Jeg spiller på min børnebøj alligevel. Ja, du skal grine lidt. Fem ekstra. Nej, dude, jeg griner kun fordi da jeg selv har haft en bærbar, og jeg ved, hvor slemt det er. Er det slemt? Nej, det er rimelig slemt. Men bare rolig, når du får en god stationær, så det er en helt ny verden, der åbner sig for dig. Et helt nyt liv. Et helt nyt form for perspektiv. Ingen, der siger nej, og standser dig. Kan jeg huske teksten til den? Subscribe til Lasse Vestergaard! Det er så naturligt, det der. Kæft, hvor det godt. Tusind tak for det, mand. Hello. Hello. Jeg kan godt lide din Rick and Morty-trøje. Tak! Hun er endda mere merch. I got more merch. Endnu mere merch. Get a Swiftie, oh my god. For pokker da. I har alle de cool ting. Kom ind. Så kan du sagtens gøre... Prøv lige... Ja, mand! Det er vildt godt. Altså, det kan jeg ikke ende med at brække nakken, hvis det er, jeg prøver. Ja, det der vil jeg ikke kunne gøre. Jeg vil brække nakken. Det nytter ikke noget. Jeg har en ekstremt godt talent. Okay, fyr den, bror. I'm gay. Oh my god! Det er sgu da noget god musik, du lytter til. Hvad sker der? Hvad så? Oh my god. Hvorfor stoppede man musikken? Den var god. Oh my god. Hvad så? Jo, det er ikke. Oh my god. Det er Lasse Vestergaard! Oh my god! Må jeg godt lige filme dig til min vlog? Filme dig til din vlog? Er du kendt eller noget? Må jeg få et shoutout? Hvorfor griner I? Jeg vil gerne have et shoutout. Altså, ej, jeg er ikke vant til kamera, det filmer mig, det er ked af. Altså. Vi er begge to rødhåret. Det er sgu da ikke et talent at være ginger for på... Altså, tilsvarende til, at, hvad hedder det, Ron fra Harry Potter, han også lige pludselig er totalt magisk, fordi han er rødt hår. Det, nej. Har I nogensinde tænkt på, hvor urealistisk Harry Potter er? Altså, en ginger, der har to venner? Ej, lav sjov. Okay. Bare roligt. Der er værd, jeg har hørt dem før. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke rigtig, at jeg er lidt talent, men jeg kan sådan... Okay, det... Alle de der tunge... Jeg kan den der med... Jeg kan den der, hvor man laver den trækløv, eller hvad der er, den der... Ej, hvor sygt. Lasse... Hvad så, mand? Hvad så? Hygger du dig? Ja, for helvede. Jo, jeg har faktisk et hemmeligt talent. Skal jeg lige høre det? Okay, vi får den lige herover. Kæft, hvor er det kogt, mand. Er det Lasse Vestergaard? Det er Rasmus Brohave. Er du Lasse Vestergaard? Nej, jeg er Rasmus Brohave. Hey, mand. Jeg vil gerne lige give et... Må jeg give et lille skud? Et lille shout-out. Hvis I husker at tage det med. Ja, så følg lys i hvert fald. Okay, jeg vil gerne give et skud til min ven Jakob. Og jeg vil gerne have, at han scorer ikke så mange damer. Så hvis der sidder nogle damer i chatten, så er der i ham bare lige. Ja, selvfølgelig. Så at lige Jakob, selvfølgelig. Ja. Hjælp lige en af mine hjemmedrenge. Jeg kan spille blokfløjte, men så bliver min mor sur. Du kan spille blokfløjte? jeg har lært at spille Naruto The Racing Fighting Spirit på blokfløjte. Ved du hvad, kæft det er godt. Så er jeg bare vildt ked af, at jeg ikke får lov til at opleve det. Det er fordi min lærer hun tog faktisk også min blokfløjte. Hun har konfiskeret din blokfløjte. Ja, den ligger op på kontoret. Hvordan formår man at... Ved du, at det er en historie, jeg gerne vil høre. Hvordan formår man at få sin blokfløjte ud af alting konfiskeret? Det er ikke kun...
du ved, folk ser en blokfløjte, så tænker de, den skal jeg spille på, og så laver de bare sådan rigtig, rigtig, så spiller de bare på den sådan rigtig, rigtig højt, og så kan de bare høre helt ud i alle rummen, og så bliver de, så bliver lærerne sure. Ja, ja, men jeg fik bare opfattelsen af, at du var god til det. Jamen, altså, god. Jeg er lige præcis god og god. Jeg er ikke god. Jeg kan, men jeg er ikke god. Og så de andre der, men det er ikke kun min skyld. Det er ikke kun din skyld. Var der flere der blæste ind i fløjten, eller hvad? Ja, der er flere, der spillede på den, og så blev den taget. Hvordan er der flere, der blæser i blokfløjten samtidig? Nej, ikke samtidig, meget... men du ved, sådan, så er de blevet irriteret sådan hen over dagen, fordi at... Åh, selvfølgelig. Ej, det sagde mig også uheldigt. Ved du hvad, jeg håber, uanset hvad, du får din blokfløjte tilbage. Et like er lige med en blokfløjte. Så guys, vis lige noget støtte til min ven her. Det bedste talent, jeg har, det er, at jeg kan spille blokfløjte, men jeg har ikke min blokfløjte. Så jeg er bare nødt til at improvisere med en fidget spinner. Hvordan bruger man en fidget spinner til at lave musik? Man spinner den, og så slår man den ned i bordet. Men mine damer og herrer, det var alt for den her Ome TV-video her. Tusind tak til alle sammen, der var mega søde derinde. Jeg sætter selvfølgelig kæmpe stor pris på det. Jeg er ked af, hvis der var nogen klip, det var jeg glemte, men jeg er simpelthen optaget herinde i sådan 4 eller 5 timer her nu. Så det bliver lidt svært at tage alle sammen med. Men uanset hvad, hvis det var, I godt kunne lide den her video her, så husk lige at give den et kæmpe stort like. Hvis det var, I ikke kunne lide den, så husk at dislike den. Så længe kommentar dernede i kommentarfeltet, hvorfor der I disliker. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen, hvis du gerne vil have en notifikation næste gang, at der lægger en video ud. Men med det sagt, så er jeg ikke så meget at sige, så pøj, pøj, pøj. Let's go!